Hej og velkommen til os TV, hvor vi i dag har kigget nærmere på Champions League-kampene onsdag. Dagens to kampe er mellem Galatasaray, Chelsea og Schalke, der hjemme tager imod giganterne fra Real Madrid. Den første kamp, vi har fundet frem, er fra Galatasaray, Chelsea, hvor at Chelsea altså skal på en svær udebanekamp nede i den tyrkiske heksekedel. Og spillet herfra lyder på, at der kommer få mål i kampen. Vi har valgt at spille under 2,5 mål til odds 1,70. Grunden til det skal ses her på Chelseas seneste 5 udekampe. Og alle sammen er endt under 2,5 mål. Generelt er det sådan med Chelsea, når de kommer på svære udebaner, generelt når de kommer på udebaner for den sags skyld, så har de det med at have det her taktiske Mourinho-koncept, hvor de altså prøver at lukke kampen ned. Og et hold som Chelsea vil i hvert fald ikke ud at have en snitter mod Galatasaray i morgen. Men selvfølgelig er Mourinho også bevidst om, at han meget gerne vil have et mål på den her hjemmebane. Mourinho vil klart være tilfreds med 0-0 i den her kamp. Han vil også være tilfreds med 1-1. Og han vil selvfølgelig også være tilfreds med 2-1, som jo selvfølgelig er truslen for det her spil. Fordi Galatasaray er et mere sprudende hold, og især på hjemmebane. Så det kan godt blive lidt over 2,5 mål. Vi tror dog på, at det ikke bliver sådan, fordi vi tror på Chelseas defensive styrke, som har været rigtig god, hvis vi kigger her. De har altså holdt 3 clean sheets i de seneste 5 kampe her, og det vidner jo altså om defensiv kvalitet. Så under 2,5 mål i den kamp af første spil til 71, det synes jeg er fint betalt. Den anden kamp, vi har fundet frem, tror vi på lidt flere mål i, og det er nemlig Schalke mod Real Madrid. Og Schalke, der jo nærmest som genopstået, har formået at finde formen her i 2014. De er kommet rigtig godt i gang igen efter en ret kritisk sæsonstart, så de begyndte at vinde en masse kampe. Real Madrid, som jo også er sprudlende og lige nu er bedst placeret hold nede i La Liga, er jo et hold, som nok altid man kan regne med at score, især i Champions League, og især mod modstandere som Schalke, der altså ikke er noget fort på nogen måde. Grunden til, at jeg tror, at først og fremmest er det vigtigt at sige, at det her spil bygger på, at Real Madrid næsten selvfølgelig kommer til at score. Så det er nærmere, det er mere interessant at kigge på, hvorfor Schalke kan score i den her kamp. Og det kan de, fordi Real Madrid kommer med en ret vaklende defensiv. De skifter lidt ud på deres målmandsposter, og det gør, at kommunikationen med forsvaret heller ikke altid er intakt. Real Madrid har de seneste mange sæsoner været kendt for det her lidt vaklende forsvar. De spiller sjældent til clean sheets. Schalke hjemme bliver simpelthen nødt til at komme ud over stepperne og få scoret. De kan ikke være tilfredse med et uafgjort resultat her, fordi deres eneste chance for at komme videre, selvom den er lille, så ligger den altså her på hjemmebane i Tyskland, og ikke nede i Spanien. Så det er klart, at de vil gøre alt for at komme på tavlen, og de har jo altså nogle ganske habile folk i offensiven med Boateng, Huntelaar, den store targetman Schlarlay, der måske også kan få en afgørende rolle i den her kamp, og ikke mindst Jefferson Fofana, som jo altid er sprudende individualist. Man ved ikke, hvad han kan hive op af hatten til sådan en aften her. Så altså under 2,5 mål i den første kamp, og at begge hold scorer i den anden kamp, det er dagens spil til onsdagens Champions League. I skal have rigtig stort held og lykke med jeres spil, og så er vi snart tilbage igen med endnu flere odds. Hej så længe.